Ja, men lad os komme videre. Fordi nu så vi det der med, at nedbøjning i sådan en kvadratisk plade, der spænder på begge ledere, falder til cirka en tredjedel af, hvad det ville være, hvis der kun blev spændt på en led. Og vi så også, at hjørnerne bøjet op. Og hvis vi udnytter den store gevinst i nedbøjningerne, så bliver vi lidt nødt til at finde ud af generel pladeteori. Der er lige fem ting, vi skal igennem. Der er selvfølgelig det generelle. Så er der noget med tøjninger. Fordi vi skal lige tale om generaliserede pladetøjninger og pladekræfter. Tale om snitkræfter og spændinger. Ligevægts. Leading. Og så det, man kalder Kirchhoffs rentbetingelser. Det har I aldrig hørt om før. Kirchhoffs rentbetingelser, det er dem, der forklarer det med hjørnerne. Og jeg vil godt lige understrege her, at hvis I synes, det går lidt hurtigt, det går ikke for hurtigt, men det går heller ikke for langsomt ved den her fremlæggelse, fordi helt ærligt, der er altså et helt kursus, som drejer sig om den generelle pladeteori. Det er nemlig for eksempel 11.313, bygningskonventionens modellering, plader, skiver og skaller. Er der over pladerne, skiverne. Det er ligesom med plader, det er bare last i deres plan. Og skaller er, hvor pladen ikke er plan, men hvor den krummer. Altså ligesom en æggeskal, for eksempel. Og når de skal bruge et helt kursus på at fortælle jer om det, så bliver det lidt kort, det jeg kan klare på en halv time. Men vi tager nok til, at vi kan bruge den. Og til, at vi kan forstå, hvorfor vi gør, hvad vi gør, når vi taler om beton. Det første. Hvad er en plade? Jamen altså en plade, det er noget, det kan være meget bredt og meget langt, men det har en tykkelse, som er væsentligt mindre end de to andre dimensioner. Det andet er, at en plade er der per definition ren bøjning. Altså kun last vinkelret på. Så kan I sige sådan, jamen hvad nu, hvis der både er last? Hvad nu, hvis der er last i pladens egen plan? Så er det en skive. Det er kursus 11.313. Og hvis I tænker på skiver i betonkonventionen, så lad være med at være bekymret. Kig på det, som om det er en bjælke overfører kræfterne på den måde, så virker det. Kombineret, så plejer man at sige, jamen så overvejer vi, om vi ikke skal regne på det som en bjælksøjle. Men rene plader, det er ren bøjning. Og det vil sige, ikke noget med langsgående eller tværgående last her. Der er kun last vinkelret på pladen. Vi antager noget. Vi antager for eksempel, at pladen har en konstant tykkelse. Kan man ikke lave betonplader med varierende tykkelse? Jo, man kan lave alt i beton. Og kommer I ud for det en dag, jamen, så kan I enten finde ud af, hvordan I regner på det, eller så bruger I bare den mindste tykkelse. Det vil være på den sikre side. Ja, der er der ren bøjning. Nu taler vi ren pladeteori. Vi taler om et fuldstændig idealiseret materiale. Jamen, så er tøjningerne selvfølgelig midt i pladen, de er lige med 0. Tøjningerne vinkelret på. Ja, fordi hvis vi har last på her, så har vi bøjning på den led, så har vi nogle tøjninger på den led. Vi har bøjning på den led, så har vi nogle tøjninger på den led. På den her led siger vi, at vi ikke har nogen tøjninger. Ligesom vi siger, at vi ikke har nogen spændinger. Det er ikke helt korrekt, men det er meget tæt på. De er forsvindende små, så det ignorerer vi. Så har vi det med pladens udbøjning. Vi regner med, at de er små. Det vil sige helst mindre end pladens tykkelse. Så vil jeg sige, hvad nu hvis udbøjningen bliver endnu større? Ja, så vil jeg sige, at alt hvad jeg har set på betonen viser, at det er stadigvæk på den sikre side at regne, sådan som vi regner på plader. Små udbøjninger, det er, at vi som regel siger, har udbøjningen mindre end tykkelsen, eller mindre end spændvidden divideret med 250. Jeg ved ikke om, men det er
den grænse, vi bruger i praksis for at undgå for store nedbøjninger. Vi kunne godt gå op til spændvidden divideret med 150. Det gør vi tit med tagplader. Men det er antagelserne. Så må vi lidt i gang. Det er klart, at når det bøjer på den her led, så har vi en krumning i den retning. En kappa x. Defineret på helt præcis den sædvanlige måde, som om at det var bjælker på den led. På den anden led, y-retning, jamen der har vi et tilsvarende bidrag. Præcis som om, at det var bøjning der. Så har vi bare lige en lille ting med sådan en plade. Fordi hvis vi kigger langs den her rand, som ligger lige på, og den her ligger også lige på, så hvis jeg satte, og jeg ikke havde hjørnet vippet op, hvis jeg prøvede at kigge på normalen her, så ville den gå lige lodret op. Herude, hvor vi har en udbøjning, der vil den hælde noget. Så vi har altså noget med, at den vrider sig noget. Vi er nødt til at få et vridende moment indblandet i det her. Og derfor også en vridningskrumning. Og den definerer vi på den her måde. Så vil vi selvfølgelig sige, at flytningerne et eller andet sted i en afstand sæt fra 0 ind i x-retningen og y-retningen, jamen hvordan er det? Jamen, det er defineret på sædvanlig vis. Det eneste nye i det her er den med krumningen. Fordi ellers var det perfekt, ligesom om vi bare havde bøjning på den ene led og bøjning på den anden led. Tøjningerne? Jamen, epsilon x, epsilon y og epsilon z, det er jo det lidt af det sædvanlige fra bjælker. Men så, når vi begynder at kigge på, hvordan flytningerne varierer, flytningen af x og y-retningen varierer, når vi har voksende afstand fra nullinjen, jamen så kan vi se, at så kommer der altså et ekstra bidrag ind her. Der kommer et ind her, som er i og for sig en slags forskydnings- eller vridningsdeformation. Snitkræfterne, igen, det er stort set som sædvanligt. Hvordan er det, vi integrerer spændingerne ned over tværsnittet, så får vi normalkraftens store ende, ikke? Når vi arbejder med plader, så regner vi ikke den samlede snitkræft ud. Vi regner en snitkræft per bredde ud. Det er sådan rent praktisk senere, hvis I laver en plade, hvor I ville have lagt et armeringsnet i, så I havde samme brudbæven per meter spredte i alle retninger. Så er det praktisk, hvis man også tager og siger, alle kræften der er så og så meget per meter spredte. Og vi angiver dem derfor med lille n, fordi det er per bredde. Lille n, jamen det er normalkræfterne. En xy er en forskydende kraft, der vil få den der kvadratiske plade til at blive sådan mere et parallelogram. De er lige med 0. Forskydende kræfter, jamen det er integralet af tau over hele højden, og da det er per bredde, så tager vi ikke og integrerer hen over bredden. Vi har en forskydende kraft, lille v, her. Lille v er kilonewton per meter. Hvor normalt i bjælker, så har vi selvfølgelig regnet ud over det hele, der bliver det kilonewton. For der har vi taget over hele bredden fra start af. Tilsvarende med momenterne. Lille m, det er bøjningsmoment per bredde. Her er lidt med foretegneorienteringerne, bemærk det, fordi vi havde y-aksen i denne her retning. Det vil sige, på denne her led er der altså bøjning i y-aksens retning. Vi har en variation sådan. Der. Momentpilene for det står vinkelret på retningen.
Vi har en y-retning. Den bærer med armeringsstænger, der løber i y-retningen. Og det moment markerer vi med sådan en pil med to skrå tværstreger. Og den pil står vinkelret på aksens retning. Og tænk på det som om, at hvordan er det, vi tager fat i sådan en pil, og så vrider vi. Hvordan vil den her plade deformere sig, hvis jeg vred sådan her? Jo, den vil bue på den led. Jeg vil udnytte den armering, der lå i y-aksens retning. Men derfor ser I altså, MY-pilen står vinkelret på y-aksens pil. Tilsvarende står MX-retningen, pil vinkelret på x-aksens retning. Og det er noget, vi vil have brug for, når vi senere måske kigger på en eller anden plade som den her, hvor vi siger, jamen, hvordan skulle vi angive momenterne eller brudmomenternes størrelse her? Vi kan ikke kigge ind på siden af det, som vi ville have gjort, hvis det var en bjælk. Fordi vi kan ikke se alle siderne på én gang. Derfor har vi altså en notation med MY, markeret med pil med to skråstreger, og den står vindret på y-aksens retning. Men den bøjer stængen, der går i y-aksens retning. Hvis I er forvirret over det, igen, forestil jer, at I tager fat om pilen, og så vrider I. Hvad led vil det bøje på? Det vil bøje vinkelret på pilens retning. Og så har vi så det vridende moment. Jamen det er selvfølgelig forskydning, spænding, gang og afstand til nullinjen integreret op over. Og ligesom momentet, så bliver det noget med kilonewtonmeter per meter bredde. Per meter bredde. Yep. Kigger vi så på den ovenfra. Ja, hvad har vi på af snitkræfter? Ja, vi har jo sådan noget med momenterne her, og hvis det er MY der, så er MY her plus den afleder MY gange afstanden DY. Tilsvarende MX, tilsvarende forskydningskræfterne. Vi kan jo stille det op sådan her. Jeg tror, I har set noget i den stil, da vi kiggede på tøjninger i bygningsmekanik for et år siden, halvandet, måske mere. Der kan vi tage og sige, jamen der kan vi prøve at kigge på ligevægten. Vi har lodret ligevægt. Den stiller vi op der. Så har vi en momentligevægt, hvor vi tager moment om den her linje og siger, jamen hvad er momentet for at dreje det rundt om den akse for en ligevægtsligning? Vi tager moment om den anden akse for en anden ligevægtsligning. I kan huske, at da vi talte om ligevægt for bjælker, så var der en lodret ligevægtsligning, og der var en til at forhindre den at vippe rundt. Med pladerne er lidt stand udover, der kan det også vippe rundt om den anden akse. Derfor har vi tre ligevægtsligninger. Sætter vi de to ind i den der, så har vi faktisk det, vi kalder pladens ligevægtsligning. Hvis det her nu bare havde været bjælker i to retninger, så havde vi på den ene led haft den anden afleder af MX plus den PX, vi kunne tage i den retning. Vi havde på den anden led haft den anden afleder af MY med hensyn til Y plus den PY, der kunne tages i den retning. Lagde vi det sammen, de to led sammen, så havde vi fået det led og det led og så PZ, for det PZ, det er jo sådan set summen af, hvad vi bærer i den ene retning, og vi bærer i den anden retning. Det eneste nye her igen er det vridende moment. Når vi taler pladeteori, og hvorfor det ikke er så dejligt simpelt som bjælker, så er det det her med vridningsdeformation, og det er det vridende moment. Det er det, der giver alle vores problemer. Og det er vi nødt til at forholde os til, hvis vi skal reducere nedbøjningerne. Så kunne vi gå ud på randen. Prøv at stille ligevægten op. Hen er det klart. Vi kan have et indspændingsmoment,
Og det skal være lige med momentet, parallelt med randen. Vi kunne give os til at kigge på kanten, og der ville vi finde ud af, at reaktionen ude ved randen er lige med. Det er en forskydende kraft inde i pladen, plus en aflede af det vridende moment. Nu bemærkede vi, at de der hjørner af pladen var bøjet op, og der var en, der sagde, jamen hvis man nu forhindrer den i at blive bøjet op, så falder nedbøjningen noget. Svaret er ja. Men hvis vi laver et, for eksempel en bygningskonstruktion, hvor vi har sådan en betonplade som etageadskillelse, eller som tagplade, så vil vi aldrig acceptere, at hjørnet bøjer op. Vi holder det fast. Og til at holde det fast med, jamen enten så stiller vi en etage til ovenpå, der holder pladen med, eller også så sætter vi nogle armeringsjern ind i hjørnet af pladen, nær hjørnet af pladen, og så går de ned i fundamentet, væggen, bjælken, hvad der nu er nedenunder. Vi vil bare godt vide, hvor meget kraft skal vi holde nede med, for at hjørnet bliver dernede. Og det kan vi regne ud som, ja, inden så kan vi tage og integrere det der op rundt om hjørnet. Det var nok den nemmeste måde at gøre det på. Og så får vi det her udtryk, og MNT 1 og 2, jamen det er det vridende moment på et koordinatsystem, der går, har en akse parallelt med kanten og en vinkelret på. Det vil sige, det kan godt blive lidt kringlet, for at sige det direkte. Den gode nyhed er, at normalt så plejer hjørner i betonplader altså at være retvinklet. Og så får vi simpelthen den her reaktion, som er P er lige med 2 gange det vridende moment. Det her, det er stort og grimt. Hvad gør man, hvis man skal regne på en lidt uregelmæssig plade? Man bruger et numerisk program. Man prøver ikke at løse det i hånden. Tak. Kan man løse det i hånden? Ja, for nogle ganske få tilfælde. Jeg ved for eksempel, at Mac har et pladekursus, ikke, hvor de bruger meget tid på det. Men nu er Macs pladefolk gamle skibsbyggere. Og skibsbyggere har aldrig huller i deres plader. Fordi så siger de meget klart, at så synker skibet altså. Vi har lidt mere kompliceret. Hjørnerne der, ja, som sagt, de vil meget gerne bøjes op. Og det kan de jo godt få lov til, men hvad sker der så, hvis jeg holder dem nede? Jamen, så bukker jeg dem ned, så skaber jeg et negativt moment herude ved. I og med, at jeg vil tvinge det ned, så er der et område ude ved hjørnet, hvor der kommer træk i oversiden. Og enten så revner det som død og helvede, eller så lægger jeg noget armering i, så det gør jeg selvfølgelig. Jeg lægger simpelthen noget ud i der, og de der stænger, de bliver bukket ned, så de stikker ned i væggen nedenunder. Jeg bukker nok af dem ned til, at jeg kan holde den der kraft nede. Ja. Randbetingelser skal vi også lige tale om. Ups. Når vi har talt om bjælker, så er vi vant til enten en fri bjælkeende, en simple understøttet bjælkeende, eller en mere eller mindre indspændt bjælkeende. Det er de tre muligheder, der er. Hvordan vil man angive det, for eksempel på sådan en plade her? Sige, den var understøttet langs alle sider her. Jamen, vi er nødt til at komme med en ny notation, som gælder for plader. Og det er faktisk, hvis det bare er en linje her, så er det en fri rand. Hvis der er sådan en enkel skråkraft der, så er den simpelt understøttet. Og hvis det er dobbeltskraveret, jamen, så er det en indspændt rand.
Vi er nødt til at have det her indført, fordi vi kan ikke lave snit, så vi kan se alle siderne på sådan en plade. For eksempel den L-formede, det er over, der er 1, 2, 3, 4, 5. Der er jo 6 kanter. Sådan en plade kan der også godt være have en mellemunderstøtning. Det kunne for eksempel være, at det her det var en etageadskillelse, og her står altså en væg i etagen nedenunder. Jamen det vil vi markere med sådan en stipling. Ja, så det er notationen. Så er det selvfølgelig de her sædvanlige, hvad er randbetingelserne? Jamen hvis det er en indspændt rand, så er der ikke nogen flytninger. Til gengæld så er der nogle momenter, et moment, et vridende moment og en forskydende kraft, vi ikke kender. Er det en fri rand, jamen så er der ikke nogen krav til flytningerne, men så er snitkræften vinkelret eller ude ved kanten, de er 0. Altså dem, der svarer til kræften, der skulle føres videre den vej ud. Og en simpel understøtning, jamen det er selvfølgelig en blanding, ikke? Momentet er 0. Udbøjning langs her er 0. Vinkeldrejningen i den retning der, den alfa, svarende til, at pladen vippet den vej ned, er selvfølgelig 0. Det er den ikke nødvendigvis på den anden led. Så det er, hvad man skal efter pladeteorien. Og hvis vi skulle resumere for sådan en kvadratisk eller rektangulær plade, så ser det sådan der ud. Hvis I vil have et nemt tip for det, på et eller andet tidspunkt, ligesom mig, så vil I sidde der og rode lidt i foretegnene. Jamen, hvis det her er en rektangulær plade, og lasten kører den vej nedad, så er alle reaktionerne rundt her, de ender altså med at være nogen, der trykker opad. Altså, har vi en last på nedad her, så er alle de der linjereaktioner, de kører opad. Hjørnekræfterne, de kører nedad, fordi de skal holde hjørnet nede. Men går man ind i matematikken, jamen så har man altså sine formler her. Lidt spørgsmål? Så lad mig svare på de spørgsmål, som I sidder der og brænder lidt ind med. Det ene er, kan man virkelig blive tvunget til at regne på sådan noget her? Svaret er, i en projekteringssituation, så er man sagtens kommet ud fra det. Så tager vi og regner på det ved hjælp af noget final element. Så tager vi og regner på et eller andet, hvor vi siger, hvis det her var en linje elastisk plade med en eller anden stivhed, og vi lagde den her last på, hvad vil vi få af nedbøjninger? Nå, så store. Så går vi hen og regner ud, hvad EI vi har i det revnede eller urevnede tværsnit. Og så regner vi lige om. Bagen eftervisning, jamen det kunne man også godt bruge for et element program til. Det er meget hyppigt brugt. Men næste gang kommer jeg til at vise jer nogle nederværdiløsninger, så I godt kan lave håndregning på det. Vi tager udgangspunkt i det her og lidt sund fornuft, og så kan jeg love jer for, at matematikken bliver simplere. Ja, og så vil jeg jo sige tillykke til mig selv, fordi det her det er den halve time, hvor jeg har pakket flest mulige formler ind i en præsentation. Det har I ikke været ude for før eller siden på det her kursus. Det svarer formentlig til 3-4 forelæsninger i fladkurset. Ja. Et spørgsmål? Så løb ud og hold pause til 10 minutter over. Så viser jeg jer, hvordan vi løser det.